Hvorfor er Thomas Petris gade blevet lukket? Det er den for at videreudvikle vores by. Gaden blev lavet i tidernes morgen, da vi havde meget industri på havnen, og det Thomas Petris fabrikker også lå her med flere. Der har vi brug for den. Nu er der ikke brug for den på den måde mere. Nu vil folk gerne bo i byen. Derfor vil vi lukke den og bygger masser af boliger der i stedet for. Hvornår blev den lukket? Ja, det gjorde den jo i år, og nu er de ved at grave det store parkeringsanlæg, der skal ligge ned under jorden, så man stadigvæk kan køre ind til byen og ned under jorden og holde og gå op i City og handle, bruge vores butikker. Og jeg kan sige, at butikkerne de er allerede glade, fordi de kan mærke, at der kommer flere mennesker. Det er det, vi ønsker. Hvilken betydning får det for Odense, at Thomas Petris gade lukker? Det bliver en mere spændende bymidte, og vi binder byen sammen igen. Den har været skåret over af den store 4-6-sporede motorgade, som kører lige midt igennem byen. Nu skal man køre rundt i ringe rundt om City. Der er to ringe, og der er en tredje på vej. Den ene har også med vores kanalforbindelse at gøre, sådan så vi kan komme hen over kanalen, den der er gravet ind til havnen. Og det er den forbindelses åbning, der er forudsætning for, at vi kan lukke og bygge en ny by og en ny city op. Rigtig mange gerne vil bo her, rigtig mange vil gerne investere i City, så det er godt for vores by og vores handelsliv. Kommer Odense til at være den samme by uden Thomas Petris gade? Nej, det gør den ikke. Det bliver en anderledes by, en ny by, en moderne by. Vi bygger også et nyt sygehus. På den måde forandrer vi byen på mange måder. Den gamle erhvervshavn, industrihavn, vi havde, er ved at blive lavet om til boliger, liberalt erhverv og service. Den forandrer sig også. Tingene forandrer sig hele tiden. Vi udvikler vores by, gør den bedre og mere spændende, både for borgere, gæster og erhvervsliv. Hvor får I pengene fra til letbanen og til omdannelsen af bymidten? Det er en kombination af offentlige og private investeringer. Letbanen, det er en meget, meget stor investering. Det er næsten 3 milliarder kroner. Men vi har fået regeringen og Christiansborg, dem af Folketinget, til at betale 1,1 milliard kroner til den. Og resten er vores investering over de kommende år. Og så skal vi selvfølgelig afdrage på de lån, vi tager for at investere så mange penge. Men det er vigtigt for vores bys udvikling, og det er vigtigt for transporten i vores by, når vi nu også laver om på infrastrukturen. Hvad kommer det hele til at koste? Ja, det er en kombination offentlig og privat, og det vil sige, når vi nu udvikler byen og giver mulighed for, at de her mange tidligere erhvervsfelter, eksempelvis også en gade, kan bruges til investeringer, så er det primært private, der kommer investeringer ved at bygge huse, boliger og butikker. Det er det. Men vi betaler hele det forberedende arbejde, og så noget som Trigade, det koster også 255 millioner kroner, og så har vi fået en partner på, der også betaler 255 millioner kroner. Så det er et partnerskab, vi har lavet der, hvor vi betaler halvdelen. Så kommer der nogen, der bygger huse og lejligheder ovenpå. Det er deres investeringer, og det er også rigtig mange penge. Men det er dejligt, at nogen gerne vil investere i Odense. Det skaber arbejdspladser, det skaber indtægter. Det har vi brug for. Hvad er meningen med, at der skal være en letbane? Det er at sikre en god transportmulighed. Når nu ikke man kan køre midt igennem byen, skal vi selvfølgelig have folk ind og ud af byen. Men det starter ude i Tarp, hen over Boldbro. Tarp er et meget stort boligområde med et center for butikker. Og så ind over Boldbro med masser af idræt og masser af boliger. Herinde i midtbyen med en ny midtby med masser af boliger. Mange mennesker skal frem og tilbage på arbejde, ind og handle musik og teater og hvad det hedder alt sammen. Og så ender den ude ved det nye store sygehus og universitet, som vokser voldsomt. Vi er lige ved at bygge en ny forskerpark, der kommer nye boliger derude, og så kommer den over til Hjalse station. Hvad er forskellen på en letbane og en jernbane? Ja, en jernbane, det er et tog med togstationer. Det er tungere materiale, det er tungere skinner. En letbane er en lettere form for transport. Det er faktisk en moderne sporvogn. Den kører på gaden. Den kører sådan, som man også kan gå på tværs af sporene, så man ikke bare laver et bestemt traché, som det hedder, altså en bestemt rute og bane, hvor kun den må køre. Man må gerne gå på tværs, cykle på tværs, og biler må komme på tværs. Og på den måde passer den sig ind i det bymæssige miljø, den skal køre i. Det er en letbane, der kører i byen hele vejen fra alle 14 kilometer, og derfor skal den kunne være fleksibel og kunne komme rundt om fra andre trafikanter. Så letbanen er lettere og mere bekvem, men ved det, at den kører på skinner, bliver det for de personer, der kører med den, meget dejligt at køre i. Bedre end i en bus.
Hvornår blev alt byggeriet færdigt? Ja, det er svært at være meget præcis på, men jeg kan sige, at det musik- og teaterhus, vi bygger her inde i byen ved siden af Trigade, det skal stå færdigt først i 2017. De begynder at bygge de nye boliger oven på gaden, og vi lader al parkeringen under jorden i 2016. Letbanen skal køre i 2020, og det nye sygehus skulle gerne stå færdigt i 2021. Det bliver måske nok 2022. Det er lidt forsinkelser på det, men det er på det lav. Så tingene hænger sammen og passer ind og åbner, om ikke i samtidig, man begynder at hænge sammen herinde fra byen, og det er ud af, og så bliver det en god og ny, spændende by, vi får ud af det. Jeg siger tusind tak for et fantastisk, gode, bedste interview med dig, Odenses borgmester Anker Boye. Selv tak, og tak skal I have, fordi I kigger ind på.